Hvad fanden er I så? Mig? Det er noget med mave. Nå, mave kan tage en sådan noget. Det kan vist ikke gøre, det er bange for. Nå, for søren. Hvad er symptomerne? Det er sådan underlig sunende fornemmelse her. Og så stikker det så underligt der. Jeg vil ikke sige mere. Jeg ved ikke. De har en svine og en dunkende fornemmelse. Der! Ikke sandt, Brune? Jo, lige netop. Har de da også sådan? Mig? Nej, jeg havde en fætter, der havde det. En fætter? Ja, så. Hade. Sagde de hade? Ja, desværre. Men de behøver ikke nervøs. De er kommet her i god tid. Men min stakkels fætter derimod, ja, han vender jo alt for længe. Tænk dem helt op til 2 og 3 dage. En 2-3 dage? Ja, hvad mener de? Men i deres tilfælde, jeg tror ikke, der er noget, som sonden ikke kan klare. Det må vi da ikke håbe. Sonden. Hvad for en sonde? Den får de ned, stukket ned, så undersøger maven og tarmen. Sådan foregår sådan. Det er ikke sportslæbende. Den er som ikke større end pegefinger. Er den ikke? Nå ja, så tommelfingeren der. Men bare roligt. Det er virkelig ikke det, der er det slemme. Hvad er så det slemme? Kontrastvæske. Ja, den får de pumpe ned. Sådan. Pumpe. Det lyder ikke rart. Nej, men det er for intet at regne mod tarmvandssugeren. Tarmvandssugeren? For ikke at tale om cellevævsoptageren. Cellevæv. Jamen efter den tur, Frode, så er hypofysetarm det rene barnemad. Er det ikke? Er det virkelig nødvendigt, at det der? Det er det da, men jeg da hører det kun de 3 første gange, der er slemme. Jamen så vender man sig til det. De første 3 gange? Ja, men det er da utroligt, hvor man kan vende sig til. Tag nu for at sende min fætter, han. Hov, hvor skal de hen? Frisk luft! Næste. Der er ikke flere patienter i dag, frøken Nuttedutte. Hvis de blot vil tage mit golfudstyr frem, kan de holde fri resten af dagen. Tusind tak, ja, selv tak. Han er slet ikke nærmere til. I skulle se ham, når der bliver slået ind på kassen. Gud, det er det så meget. Ja, jeg er jo altså selv kassedame. Discount jockey, som ungerne kalder det. Så jeg sidder her og kigger, når kunderne kommer forbi med deres vogne. Ved I hvad? Der er virkelig forskel på mennesker. Nu for eksempel en vogn med kartofler og letmælk og 10 røde pølser uden farve og en med rejer og hvidvin og after eight. Eller en med en flaske portvin, 10 små cerutter og 2 dåser i en god madskål. Hvad? Sådan en vogn kan sige meget. Men alle sammen siger de, Gud! Det er det så meget. Jeg kan altså godt blive træt af at høre på det. For ved I hvad? De går selv rundt og finder det på hylderne. De putter det selv ned i vognen. Der står priser på det hele, ikke? Så det skulle jo ikke komme bag på dem, vel? Men det gør lidt værd.
Og så kigger de anklagende på mig. Det er ikke mig, der får pengene, vel? Når der er allermest travlt i butikken, så er der altid en kælling, der siger, at jeg må have slået forkert ind. Jeg slår ikke forkert ind. Så må jeg stå og pege alle tingene ude for hende på kassespanden. Og når hun så ser, at det stemmer, siger hun så undskyld. Næh. Lige hvad hun siger. Gud, det er det så meget. Når jeg sidder her ved kassen, så tænker jeg på så mange ting. Tag nu for eksempel min søsters mand. De skulle absolut have Volvo og sommerhus, farve-tv. Ungerne skulle have rettet tænder, gå til ridning, så de kunne få dem slået ud bagefter. Så hentede politiet ham en dag. Han havde taget af kassen. Min svoger altså. Han fik 4 år for det. Ved I, hvad han sagde? Gud, det er det så meget. Ja, hvad fanden havde han ventet? En medalje måske? Nogle gange så tænker jeg også på, hvordan tiden går. Kan I huske dengang i 60'erne, da vi skulle have gratis badminton i aftenskolen? Vi skulle have finere madlavning for mænd, og vi skulle have skoler om reliefer i aflagene, sygehuse på 20 etager. Kan I huske, politikerne de løb rundt i salen og skovlede ned i vognen? Nu står de derhenne og siger, Gud, det er det så meget. Det er også den krævementalitet, siger de. Det er sjovt nok, for der er tilsyneladende 2 slags mennesker. Kræven og betalerne. Jeg ved ikke, hvor kræverne bor. Der er ingen i vores kvarter. Det er sgu betalere alle sammen. Nå. Men ellers står det jo pænt på hylderne. Der er jo selvbetjening. Så folk tror, at de selv bestemmer, hvad de køber og hvad de får. Men hvem bestemmer, hvad der står på hylderne, og hvad der ikke står på hylderne? Den eneste frihed, vi har, er retten til at vælge mellem de udstillede varer. Sådan er livet. Et stort supermarked. Vi går her ikke lige længe. Vi får ikke lige meget i kurven. Men vi skal alle sammen betale ved udgangen. Gud, er det så meget? Alle jeres problemer. Jeg er sikker på, at I har det forfærdeligt dårligt alle sammen. Det kan man da se. Og ved I hvad? Det synes jeg faktisk er meget forkert. Det kunne da godt være, at jeg kunne hjælpe jer af med noget af det, I går og kider af. Så nu skal I se, jeg har lavet sådan nogle skemaer her, som I kan udfylde, så vi ligesom kan lære hinanden lidt bedre at kende. Det er så vigtigt at have nogen at betro sig til. Så I skal bare helt åbent og ærligt fortælle, hvad det er, I går og er kede af. Hallo, kan jeg få noget hjælp? Ja. Ja, men nu går det kvikt, ikke? Der er jo ikke hele natten til vores rådighed. Og den anden række der. Jeg har set, der sidder en herre derovre, han har mange problemer. Ja, du skal ikke skrive den der. Du skulle ikke aflevere den på første række, jeg kan alle sammen, vel? Der sidder en masse dernede bagved, de har store problemer, kan jeg se. Nå, men så er det altså, at man bare skal skrive om det i det her skema. Det kan også være din økonomi, eller dine børn, eller en forsikring, der ikke dækker. Dårlige nerver, sygdom, dødsfald. Ja, der er ikke nogen problemer, der er små. Så I skal bare spytte ud. Det hjælper at få den ned på papiret og ud af systemet. Jeg forsikrer jer, I får det bedre. Jeg kommer tilbage om lidt. Det er altid
så spændende at se, om der skulle være nogle nye problemer imellem. Nogen, man ikke har selv. Hvorfor siger du 85,5?
Det var bare, de forlangte for at dreje mig i Tivoli, og det synes jeg sgu, det er fræk. Åh, hvor er du fjollet. Kan du mærke, hvordan hjertet banker? Jeg må det. Det er varmt, det her. Nu sætter jeg slutsporten ind. Kom så! Ja, kom nu! Jeg er ikke færdig nu. Vent lidt, vent lidt. Er du færdig nu? Fuldstændig færdig. For dem sensationen fra Bonn, valutastangemennesket, de goldne Gretchen. Hendes store, store nummer er at stå bro over Rhinen. Klovnen Mitterrand, direkte fra Paris, den ægte franske klovn, der vil klæde os alle sammen en lang mars. Og her, mine damer og herrer, frisk fra Benelux,
Den flyvende holder derinde, Miss Van Gimpe. Med sensationsnummeret. Burhøns i fri dressur. Stop! Et æggende nummer. Og nu, mine damer og herrer, måske navnlig mine herrer, den henrivende, forførende. Det var ikke dig. Det var ikke dig. Tilbage. Den ubetalelige cirkusprinsesse, Miss Madonna Falcone. Alene hendes kostyme, mine damer og herrer, repræsenteret i et beløb, der overstiger den italienske nationalproduktet. Hun udfører sine dødsensfarlige økonomiske salmotaler uden sikkerhedsnet og bruger de andre som springbræt. Og bruger mig som springbræt. Jeg tror sgu ikke engang, om det er, at jeg bryder sig om at give dem instruktøren.
Hvorfor kan jeg bare ikke få en ordentlig monolog? Med et ordentligt indhold. Og livet så skægt. Så folk vil hylde af grin. Hvorfor, Larsen? Nå. Jamen, jeg vil ønske, at jeg havde den helt rigtige. Så vil jeg gå ind og vælte salen. Nå, men det er jo på ønsketænkning. Er jeg klar, Larsen? Ja, det er jo ikke fordi. Jeg har faktisk skrevet en lille monolog. Jeg synes, at selv den er vældig morsom. Og den må de da gerne. Jeg synes, også den har et væsentligt budskab. Og det vil da være mig en stor glæde, hvis... Det monolog, Larsen. Er den god? Ja, jeg har kaldt den I fiskens tegn. Jeg synes også, den har... Den handler om en dame. Vi gør det, Larsen. Vi gør det sgu, men de går med ind som støtte. Ja. Men gud, mit kostyme, Larsen. Passer det til I fiskens tegn? Jamen, jeg har en net lille ting her. Nå. Kan man sgu bruge det? Ja, det kan vi nok. Jeg skal da have monolog. Ja, selvfølgelig. Værsgo. Tak. Jeg er født i fiskens tegn, desværre. For mine netstrømper hænger altid i åben. Og så hedder jeg Helleflynder. Og min klipfisk siger, jeg er skæld. Og så er jeg enlig fisk. Ja, det er da ikke fordi, jeg behøver en helt stime. Men sådan en enkelt sej eller flot sværdrager med laks sko. Larsen! Jeg har da været forlovet med en pilot, min flyvefisk. Vi spiste tit ude, dagens mading. Og som regel endte vi hjemme i hans vandseng. Hans fiskerleje, som han sagde. Larsen! Og en dag opdagede fiskerikontrollen, jeg var med rogen. Jeg forsøgte at fordrive det med vanddrivende piller. Så jeg følte mig som en helt tør fisk. Og flyvefisken fløj. Jeg var tæt ved at drukne mig i Danmarks akvarium. Nå, så mødte jeg en ny fisk. En udlænding, han var fine. Han drak bare så meget, at han var helt rødspæt, og han var... Han arbejdede på en fabrik, en typisk industri. Larsen, du er en tosk. En tosk? Jeg forkuler af denne vandede tekst. Kuler? Den er ikke en rød reje værd. Og rød reje? Kapellerne i, Larsen, ved du hvad jeg gør? Jeg går og forlader revyen. Denne opbrugte fiskeplads. Jeg går lige ud og pakker min kuffertfisk. Jeg rejser væk. Til Tunis. Tunis! Er det lige at sige? Herre venner, vi må ikke glemme vores problemer. Det er så nemt bare at pjatte og morse, men det løser jo ingenting. Derfor er jeg også så glad for alle jeres breve. Glad og rystet. I har jo virkelig brug for hjælp og trøst. Jeg vil begynde fra det ende af, og jeg husker, jeg lover jer fuld diskussion. Ja, så er der en dame her. Ja, det er den dame ved siden af den herre med den ternede skjorte. Herre Rimor Andersen. Kirkebakken 12 i Nose, og det er 42
14.48.81. Du skriver, at du slet ikke kan holde det ud mere. Jeg forstår dig godt. Det kan også være svært, men der er jo ikke nogen, der har lovet os, at det skal være let. Prøv at se situationen fra din mands side. Hvis du nu havde været ham, og han havde været dig, så var det måske dig, der bankede ham hver lørdag. For det er så let at dømme. Prøv at se tiden an. Og husk, man bliver ikke altid lykkeligere af at være i godt humør. Uha, ja, så er der jo straks jeg håber for dig. Ja, det er den dame med brillerne, der sidder sådan, og den herre med brillerne derovre. Du skriver, du er en alenemor med en håbløs økonomi og en søn, der tager livet af dig. Du skriver også, at du bliver generet af telefontager hver nat. Og du skriver også, at dit sexliv er elendigt. Hvis nu din fyr er på skifte, så vent til han kommer hjem. Mor, er det dig? Ja, så mangler vi jo kun den virkelig hårdt belastede restgruppe, nemlig mændene. De fleste mænd vil gerne være anonyme, og det lykkes jo også glimrende. Men der er en, som meget modigt skriver sit navn under. Jeg skal nok holde kæft, for du er så intolerant. Men jeg ved, hvor du sidder. Men hvad hedder hun? Du skriver, at du altid bliver drillet, fordi du er landmand. Ja, det forstår jeg godt. Jeg må indrømme, at jeg personligt ikke kan begribe, at du kan få dig selv til sådan noget svineri. Jeg skal nok holde kæft med, hvad du skriver, om jeg der kan. Men jeg vil kun sige til dig, at du virkelig har fortjent den halve gris, og tillykke med det. Og ved I så hvad, så synes jeg faktisk, vi har fået problemer nok fra jer. Og her hjemme igen. En ny undersøgelse blandt de 14-18-årige viser, at de har meget store kommunikationsvanskeligheder med deres forældre. Hvorfor det her? Okay. Undersøgelsen er foretaget blandt unge i Ishøj Kommune, som i en årrække. Hold op med det fløjleri. Vi læser jo. Ja, ja. Tror du, det bliver bedre, at du synger? Nå. Hold kæft, hvor er du irriterende. Jeg ser grønt hver gang, du begynder på det der spil. Rødt. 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 Det er rødt. Det hedder rødt, ikke grønt. Rie, du skal ikke sidde der og rette for din far. Han ved nok, hvad det hedder. Han kommer fra hjem med klarinet. Klaver. Så er det godt. Du ved udmærket, at vi ikke havde råd til klaver. Det siger jeg da heller ikke. Det hedder det bare. Jeg kommer fra et hjem med klaver. Ja, du gør, fordi din mor og jeg gerne vil give dig en bedre start i livet, vi andre fik. Men skønner du på det? Nej, du sidder bare der og spiller fandango. Mozart. Rie, lad så være med at rette på din far. Sig mig, hvad er der egentlig i vejen med jer? Har I fået den forkerte arm ud af sengen? Det skal jeg sige dig, vi er simpelthen dødtræt. Arm! Sagde du arm? Sig mig, tror du vi sover med hænderne i benen? Du skal ikke beskylde for at også være for at være perverse. Vi sover helt normalt og går i seng med den lille fjer, der bliver til fem høns. Fem høns? Sig mig, har du rådyr på loftet? Sådan skal du ikke sige til din mor, når jeg hører på det. Så skal jeg opføre til dig, hvor skallen skal stå. Skaftet. Skabet. Nemlig, du skaber dig. Men nu er tiden, du tager kniven i en anden hånd.
skaflen, skige. Det er så typisk for ungdommen i dag. De tror, de er verdensmeste, bare fordi de går i skole det halve af deres liv. Men når det så kommer til stykket, ja, så er det ikke andet frem og hængelås. Nøgler. Nøgler. Hvad? Det hedder nøgler. Når jeg så nøgler og hængelås, jeg er sgu da lige galt. Forstår du det? Efter mig. Begge to. Jeg føler mig simpelthen som en lus mellem to snegle. Det er din egen skyld. Du kan da... Sagde du snegle? Nu er det godt. Du skal ikke sidde der og sammenligne os med sådan et par slimede bløddyr. Ved du, hvad du er? Du er simpelthen dum. Nej, du, nu må du... Jo, hun er sgu så. Skal jeg skære ud? Hvad man siger for det? Hvem skal jeg stærte for det? B og A og M. Dum! Nej, nu må du altså lige slappe af. Du ved udmærket godt, du har et fisse temperatur. Temperament? Stod det til mig, skulle det til en psykopat? Lo, psykolog. Ja, så en psykolog er syg. Det er med P, John. Med P? Det er da ikke P-pille, jeg skal stærke ind i jorden. Jeg kan sgu godt stærke det, psykolog. Sådan, sæt. Og Y og C og K, punktum psykolog. Nej, det passer altså ikke, John. Nu skal du ikke også begynde. Som om det er nok med hende der. Ved du hvad, jeg får pæst af det, når du retter på mig? Spat! Spat! Siger du spat her? Du sidder midt i morgenmaden! Det hedder det da! Hold kæft, hvor er du ødtævn ufordrende! Indbydende! Indbydende! Helt rakkerkælde! Og slagerkælde! Og blødt af dig! Kom med! At byde jer velkommen til denne første kongres for kvindesolister. Og må ikke, det var på tide. Når jeg ser ud over forsamlingen her, kan jeg ikke undgå at se, at nogen af jer har slæbt jeres mænd med. Men da nu er for sent at slæbe dem tilbage igen, vil jeg bære over med dem, hvis I bare sørger for, at de sidder stille og holder deres kæft. Hvad var det? Var der en dernede, der tillod sig at sige noget? Viola! Ja? Vil du have venlig at vise den herre ud dernede? Ja. Nej, ikke ham der. Ham ved siden af. Ham i den røde bluse der ved siden af damen med den hvide... Ja. Ja, det er godt. Og så klap ham bare i. Hvad er det på vej derude af? Ja, en gang til, Viola. Det var godt, Viola. Så fik vi den første mand udryddet. Vi må løfte hinanden og op i flok, hvis vi skal, og vise, at vi vejer godt til. Og vi skal ikke være bange for at slå til. Det skal mændene få at føle på deres krop, men vi får ikke bekæmpet volden, før vi får bekæmpet manden. 10 mænd i sin hule hånd er bedre end en på kassen. Fremover skal ingen komme og tage os på sengen, selvom komforten det er bedre end på bilens bagsæde. Og nu vi er der, hvornår har vi sidst været årsat til en gule? I bilen. Politiet er overhovedet ikke klar over, at vi eksisterer. Et andet vigtigt punkt, vi skal tage fat i varmene op, er strandløverne. De skal simpelthen udryddes, inden jagtsæsonen går ind. Kære medsøstre, nu er det vores tur til at sidde på stranden og trække maven ind, hver gang der går en flot fyr forbi.
selvom de fleste af dem ikke er bredere over skuldrene end sit mellem øjnene. Hofter fat, piger! Sørg I for, at der er noget at tage på! Ja, I bestiller ikke andet end at gå på slankekur på menneske. Men nu skal I selv tage på. Nu er det vores tur til bildæk og bodegaby. Kampen mellem kønnene skal ikke være en lutterlig ben. Kære medsøster, før I sender jeres små krav dernede hjem til kødkryderne, så husk, at det er bedre at begynde med små stød. Så gå nu hjem og klar med toiletsæderne og smid jer på sofaen og lad skægget stå. Tak for i aften, piger. Undskyld, de kunne ikke fortælle mig, hvor hele kontoren ligger, for jeg har tabt mine briller. Kan de ikke tage noget højere? Jeg kan ikke høre, hvad de siger. Hør, er de her? De er vel nok slank, hva? Eller har de bare en lang hat? Undskyld, jeg vidste ikke, at de var skilt. Hej, hej. Hold fingrene fra mig. Undskyld. Men ser de, jeg vidste jo ikke, jeg troede ikke, jeg troede ikke, de var levende. Jeg mener, de var så faste. Undskyld for noget sludder. Og store. Men det med de meget undskyld. For ser de, jeg hedder Linse, og jeg er optikker, og jeg har lagt mine briller, og nu kan jeg ikke hele Fændegårdskontoret. Det hedder Finde Hildegårdskontoret. De sidder på hatten. Nej, jeg gør det. Jeg står derop. Jamen, jeg er der ikke højere. Brillerne? Ja, men dem har jeg jo tabt. Det er derfor, jeg... tak skal I have. Det var vel nok dejligt. De aner ikke, på hvem det er, når ikke man kan se. Man går jo over fanget og sådan med hænder. Men hvordan kan de? Men de var der. Sig mig, har de lige været ved slankekur? Ja. Jeg spiser kun meloner. Farvel. Nå, sådan. Undskyld her. I kunne ikke fortælle mig, hvor hele vores kontor er. Jeg vil gerne have lov at fremføre en lille, stille ting. Livet er jo så fuld af, jeg ved ikke hvad, men ømhed og hjertevarme skal der også være plads til. Og det er der, jeg kommer ind i billedet. Den handler om de små, nære ting. Livet, døden, kærligheden, verdensrummet. Og alt sådan noget. Skæbnet er virkelig en pussykanut. Først starter livet, og så er det slut. Denne stakkede frist mellem vugge og grav. Dette korte sekund mellem himmel og hav. Ja.
vi kun er små pletter på livets tapet. Kom så alle sammen. Jeg er som mit blad. Er den slut? Ja! Yeah.